Mads Asen, OB-spillerne, de mener, de vinder på grund af, at de var lidt mere aggressive end jer i den her kamp. Ja, det kunne du godt sige. Jeg synes ikke, at vi ikke var aggressive, men du er godt ret i, at vi lige var en tand mere aggressive. Det plejer altid noget at være lidt noget, det vi er kendt for er rigtig gode til. Men jeg synes, hvis man ser på vores spil, så mangler vi måske også lige det sidste dag. Vi har utrolig mange chancer for at lave et indlæg, som bliver blokeret, eller mangler sidste kvalitet, og så synes jeg, det er hele vejen. Og så synes jeg også, vi mangler lidt aktivitet og lidt passion for ikke at tillade modstanderne at score et mål. Især to af mål, synes jeg er lidt træls. Det kan vi godt forhindre på mange måder. Så er det selvfølgelig op og bakke derfra, at de kan stå lidt tilbage og køre konto på os. Så igen, så mange af vi er sidste for at bakke. Og hvordan skal vi finde tilbage til vores eget spil igen, hvor blandt andet vi laver clean sheet osv.? Der er en fredagskamp mod FC Midtjylland. Ja, det er sådan helt til marginal, fordi vi behøver ikke ændre for meget. Jeg synes jo netop, at vi i perioder i dag gør det godt, også offensivt. Men vi mangler lige den sidste kvalitet, især i indlægget, for at det bliver rigtig farligt. Så altså, vi skal være lidt mere kyniske og takle igennem. Kæmpe for sidemanden. Det er vel noget af det, vi skal lægge for dagen mod et ret stærkt og offensivt Midtjylland.